med det der, og så den der, ikke? Og så, ja. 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 Det er så meget, men det er for meget, det her. Ved du hvad, vi klæder til Lidl. kommer denne cykle med den der ned til Lidl i morgen. Jeg ved ikke. Nej, vi kan jo ikke slække med på den måde. Og lad den flyve til havs eller et eller andet. Nej, se, der er der et unik. Der var et eller andet der, den kunne da godt. Og så. Ja. Ja, nu er. Oh my god. Lille Kilpe. Han bliver helt bange. So far. Ej, lad nu være, Grete, for helvede. Det der synes jeg ikke er sjovt. Jeg synes ikke. Det lykkedes. Ja.